og velkommen til Mets Aspie-World. Jeg er lige startet på YouTube, så derfor tænkte jeg, at det ville jo nok være smart at lave en introvideo. Nå, sådan basic, så I lige ved, hvem er jeg, og hvad vil jeg snakke om. Men jeg hedder Mette, jeg er 17 år, og jeg er sønderjyde. Faktisk nærmere sådan bestemt er jeg faktisk Alsinge. Jeg er nede fra Als. Jeg er Asperger med ADHD og OCD. Asperger, det er en diagnose inden for autismespektret i den højt begavede ende. Og ADHD er, som nogen vil betegne som damp. Og OCD, tvangstanker og tvangshandlinger, ja, det er OCD'en. Og grunden til, at jeg nævner det, er fordi mit kanalnavn er Mets Aspie-World. Og Aspie, det er et slangord, eller slangagtigt ord, kælenavns, something, noget for Asperger. Og så synes jeg faktisk også, det er lidt sødere. Jeg er Aspie. Det synes jeg lyder sødere end jeg er Asperger. Også fordi nogen de kommer til at udtale Asperger. Eller Asperger. Eller Aspars. Jeg er ikke en Aspars. Jeg er ja. Jeg er måske en Aspars. Og Mets, det kommer af, at da jeg startede på højskolen, så kunne udlændingene, og min roomie var også fra udlandet, ikke udtale mit navn. De startede med at kalde mig Matt. Matt, det er et drengenavn. Jeg vil ikke kalde det et drengenavn. Jeg er en pige. Så jeg bad dem om at kalde mig Mets i stedet for. For det synes jeg var bedre, i og med, så skulle jeg i hvert fald ikke kalde det et drengenavn. Hvilken pige gider kalde det et drengenavn? Nej tak. Så derfor blev det Mets Aspie-World. Men hvad kommer Mets Aspie-World så til at handle om? Det bliver mit syn på verden, mit unikke og specielle syn på verden. Så derfor bliver det også primært vlogs, både rejsevlogs, daily vlogs og de der follow me around vlogs. Og så vil jeg også lave sådan nogle lidt læringsagtige videoer, så man ligesom kan lære, hvad er Asperger, hvad er ADHD, og hvad er OCD. Men også, hvad er det så, og hvad betyder det så, når man har det som en kombi-diagnose. Det bliver også, hvad man sådan egentlig kan gøre for at gøre livet nemmere for en Asperger, eller en med ADHD, eller en med OCD. Men også, hvordan påvirker det mit liv. Men også det der med, hvad er styrkerne ved det? Hvad er det positive ved det? Hvad er faktisk de lidt specielle ting ved at netop at være en Asperger, ADHD eller OCD? Så vil jeg også filme en serie, tror jeg det bliver, om min OCD-kamp. For jeg tror ikke bare, jeg kan korte det ned til en video, medmindre jeg vil sidde og se en Teams video om min OCD-kamp. Nå. Men det vil også blive noget lidt andet. Der vil også komme noget DIY. Der vil også komme nogle DIY-video. Der vil også komme noget DIY, noget kreativt. Der vil også komme noget omkring bagning. Jeg vil lave nogle bagevideoer. Fordi min kæmpe hobby er bagning. Og jeg har brugt flere tusind kroner på bageudstyr. Ja. Jeg er måske lidt tosset. Det er ikke så typisk, at når jeg bruger sådan flere tusind kroner på bageudstyr. Altså vi snakker ikke over 5.000. Så tosset er jeg heller ikke. Så det er sådan lidt det, hvad Mets Aspie-World kommer til at handle om. Vlogs, læring, DIY og bagning. Ja, sådan ish. Yes. Men jeg håber, I kunne lide min lille korte intro. Fordi hvor meget kan man snakke om sig selv? Meget. Men jeg har prøvet at korte det ned, så I skal sidde til en halv times video omkring mig, der snakker om mig. Nå, det lød lidt selvglad. Ja, så håber jeg selvfølgelig, at I vil følge med.
Jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med i min unikke verden. Og hvis I så har lyst til det og se videre på min unikke verden, så må I meget gerne abonnere. Vi ses bare i min næste video. Bye!